velkommen til TV-avisen. Vi har i dag fået besøg af en gal demonstrant. Han hedder, eller skulle jeg sige, hun hedder. Han hedder Kia Kuti. Hej Kia Kuti. Hej. Hvordan går det ude på jagtvejen 69? Det går ikke særlig godt. Var du med til dengang I ville skraldespanden og fandt ind til biler? Jeg var den, der foreslog det. Okay. Ja, hvordan går det? Hvad mere? Det går skidt. Okay. Hvad med politiet? Hvordan har I det med dem? Det er træls, der ikke er flere tæske. Ej, tæske med sammen. Ja, der er kun én måde at få godt tilbage. Okay. Nå, hvad vil du vide?